Halløj. Se hvad jeg kommer med her. Jeg har lige været med at hente en pakke. Lad os lige se på hvad der er i den. Så, hej og velkommen til endnu en video her med Triatleten. I dag skal vi se på, hvad den her pakke den indeholder, og hvorfor det er, at indholdet af den her pakke har gjort, at jeg har sparet en masse penge i fremtiden og resten af vejen op mod min Ironman. Så lad os komme i gang med at åbne den. Som du kan se her, så indeholder den en masse energiprodukter i stakkevis. Der er elektrolyttabletter, masser af dem. Der er lidt gels, så er der lidt High Five Recovery Bar, det er proteinbar kan man sige. Dem er der faktisk rigtig mange af. Og så er der High Five energibar til imens man træner. Så en masse lækre produkter til træningen, både før, imens og efter. Normalt så er de her ting ret dyre og vil koste, jeg vil skyde på, at det sæt vi har her med 75 energibarer, med 10x20 tabletter, og med, hvad er der her i, der er måske 25 eller 20 energigels. Det vil måske løbe op i en 1.500-2.000 kroner i alt efter hvor man køber det henne. Men jeg har faktisk kun givet 500 kroner for det. Og det er nok til, hvad jeg skal bruge her de næste mange måneder. Så lad os snakke lidt om, hvordan kan det lade sig gøre, at jeg kan få alt det her til 500 kroner. Det kan det, fordi datoen vi har i dag er meget, meget tæt på at være op over udløbsdatoen på de her produkter, eller også 18 over. Men igen, det er bare tabletter, og de kan altså sagtens holde sig i længere tid, end hvad udløbsdatoen siger. Så længe man holder dem ved en ordentlig temperatur, så kan de altså holde sig i langt længere, end hvad datoen siger. Og der er rigtig mange online shops især, som sælger de her produkter, som er enten løbet over dato eller meget tæt på, til rigtig, rigtig billige penge. Og det er jo en fordel for du og jeg, som så kan bestille de her produkter meget billigere, og så bruge dem til vores træning på den måde. Lige præcis de her produkter, som vi har her, dem har jeg købt via energidepotet.dk, som jeg ved ofte har både datovarer, men de har samtidig også rigtig gode tilbud en gang imellem, hvor man yderligere kan spare 15-20% på diverse ting. Og det gør altså, at når jeg køber energiprodukter, så slår jeg til, når de her tilbud de er der. Det har jeg gjort måske 3-4 gange nu, og derfor sparet en masse penge, og jeg har aldrig oplevet dårlige produkter, vil jeg sige, selvom udløbsdatoen er overskredet. Så lad os snakke lidt om nogle af de forskellige typer nutrition, som jeg bruger. Jeg har i løbet af de sidste mange år brugt nutrition fra mærket High Five, som I ser her. Det har jeg egentlig gjort, fordi det har været billigt til at starte med, så har jeg testet det ud. De har sådan nogle former for startpakker, som man kan købe, og så lige teste nogle forskellige produkter. Og min mave er ikke gået helt amok af det, selvom det er noget klistret stads det her. Så derfor har jeg holdt ved. Jeg har også prøvet nogle enkelte andre brands, men jeg har altså været glad for det her High Five, og derfor så bruger jeg det. Jeg er på ingen måde affilieret med High Five eller energidepotet.dk. Jeg siger kun det her for at give min viden videre omkring det her. Og jeg har købt alle produkterne, nok med en masse rabat, men jeg har altså købt det selv. Jeg har ikke fået det leveret. Så jeg har taget lidt forskelligt med, som jeg havde i forvejen her, nogle forskellige geler. Og under selve træningen, som jeg også har forklaret lidt om i en tidligere video,
Så på de lange ture, det vil sige, når jeg cykler i 2-3 timer om søndagen lige for tiden, eller hvis jeg løber måske over en halvmaraton, så bruger jeg de her forskellige gels til at holde mit energiniveau oppe, sådan så jeg kan blive ved med at præstere over længere tid. Og der findes egentlig 2 forskellige typer, som jeg bruger. Der er den her en lidt mere vandet type af geler, som også giver lidt væske indenbords også. Den er meget let at få ned, og det smager ligesom juice. I den her med orange, så den smager faktisk af appelsinjuice, når man kører sådan en her ned. Og så er der de her lidt mere normale gels, som ikke vejer lige så meget, så de er lidt lettere at have med på sig, men de er lidt mere faste i konsistensen, så det vil sige, normalt når jeg tager de her, så skyller jeg lige ned med noget vand bagefter. Det behøver jeg altså ikke med de her, men på for eksempel en løbetur, hvor jeg ikke har vand med, så er det meget rart at have de her med, fordi så får man både lidt væske og energi samtidig. Det var energigelsene. Udover det, så bruger jeg også de her Zero-tabletter fra High Five, som er, hvis I kan se det, elektrolyt sportsdrink, så man putter bare simpelthen en enkelt tablet ned i din drikkedunk, og så bliver den fyldt med en masse elektrolytter. Og det er jo altså det, når vi sveder meget, eller når jeg sveder meget, så sveder vi en masse salte elektrolytter ud af kroppen. Derfor er vi nødt til at have noget i vandet, som ligesom refresher de her elektrolytter. Dagen før en længere træning eller en hårdere træning, så kan jeg også finde på lige at fylde en dunk vand med en af de her tabletter. Og det gør jeg simpelthen fordi, at så ved jeg, at jeg er klar på mit væskeniveau og mit elektrolytniveau, når træningen skal gå i gang dagen efter. Og det er råd, som jeg har læst om flere gange i forbindelse med maratontræning for eksempel, hvor mange drikker i dagene op til nogle flere dunke med de her i, for at holde niveauet ordentligt, så man ikke dehydrerer på selve maratondagen. Og det samme gælder selvfølgelig i triathlon. Godt, så det var gels, og det var elektrolytbanks. Så hvis jeg lige rykker dem til siden, så har vi herover de her forskellige energi- og recovery barer. Og det der egentlig er med dem, det er, at energibarerne er ligesom en hvilken som helst energibar. Grunden til, at jeg har købt dem her, det var egentlig fordi, de var ret billige i den her omgang, så derfor købte jeg dem, og de er meget rare at have til de længere cykelture, hvor man lige kan tage en energibar op af lommen og lige spise sådan en og få lidt energi. De virker lidt på samme måde som de forskellige gels her. Det er jo bare faste, så det er ikke noget flydende, vi får ind i munden. Men det kan også give en anden form for mæthedsfornemmelse, som også er rar, hvis du er lidt tom i maven, inden du starter træningen. Men normalt, når jeg cykler herhjemme på hjemmetræneren, så bruger jeg ikke de her energibarer. Så bruger jeg i stedet bananer eller en eller anden form for energi, jeg lige hurtigt kan få ind. Men det her, det er til de længere cykelture udenfor, som jeg plejer at bruge til. Udover dem, så har vi selvfølgelig også de her recovery bar, og jeg vil sige, de er måske de vigtigste af dem alle sammen. Fordi når man træner så meget, så nedbryder vi altså kroppen under træningen, og så er det godt at have noget at tage af fra kroppen i form af protein osv. Så det er det, de her recovery bar bliver brugt til. Normalt så spiser jeg jo et måltid efter mine lange træninger, men det er ikke altid, at det giver mening at spise lige efter træningen. Og derfor, hvis man bare kan tage sådan en her, for eksempel en recovery bar og for eksempel et glas kakao, som jeg godt kan lide at tage en gang imellem, så giver det nogenlunde samme effekt. Det skal selvfølgelig ikke erstatte et måltid, men nogle gange, så hvis man lige har en times træningspas mellem frokost og aftensmad for eksempel, så giver det mening lige at tage sådan en bar her og så vente på aftensmaden. Det var sådan set nogle af de produkter, som jeg bruger fra High Five, og udover det, så bruger jeg selvfølgelig et hav af bananer også, fordi bananer er rigtig gode for min mave. Og så har I også set i en tidligere video, at jeg også har en lille smule cola med en gang imellem, og det er simpelthen, hvis jeg går helt sukkertør. Der er selvfølgelig også noget sukker i nogle af de her produkter, energibarerne vil jeg tro.
Men cola, det gør altså rigtig godt for maven en gang imellem på de længere ture, også hvis du er helt sukkersør. Jeg snakker ikke om at drikke en 1,5 liters cola, men bare lige tage et par tårer, sådan så energiniveauet kommer op igen. Og nogle gange kan smagen af sukker bare give dig et kick, som gør, at nu er jeg frisk igen til de næste 10-20 minutter, og så får man måske lige et dyk i form igen, alt efter hvor meget energi man selvfølgelig indtager. Tusind tak, fordi du så med. Hvis du kunne lide den her video omkring nutrition og high five energi og energidepotet, så må du rigtig gerne lige give den et like. Og hvis du kan lide mine videoer generelt, så må du rigtig gerne lige trykke på abonner-knappen nedenunder. Så får du en notifikation hver gang der er en ny video klar til dig. Med det sagt, så vil jeg sige tak for i dag, og så på gensyn i næste video.